Så hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er Ossiboy Brick her, og i dag guys, skal vi simpelthen tjekke fire helt nye 2023 Lego Star Wars sets ud. Tre af de her sets kommer simpelthen ud den 1. august, og så går det fjerde sæt simpelthen ud den 1. september. Men som altid har vi selvfølgelig fået officielle billeder af de her helt nye sets inde på Legos hjemmeside. Så hvis I gerne vil tjekke de her sets ud, eller de her billeder ud, kan I selvfølgelig også gøre det i stedet for at se den her video. Altså hvis I gerne vil tjekke dem ud, uden I skal høre på mig, der snakker. Men ja, jeg vil selvfølgelig blive rigtig taknemmelig, hvis I gad at se den her video. Og ja, jeg kan allerede sige på forhånd, jeg synes faktisk, at de her sets er virkelig, virkelig fede, så jeg glæder mig virkelig til at kigge på de her sets og snakke om de her sets. Så lad os egentlig bare komme i gang med den her video, guys. Så det første sæt, vi simpelthen starter med at tjekke ud, guys, er nok det fedeste sæt ud for alle de her helt nye Lego Star Wars sets. Fordi ja, det her, det er simpelthen en Lego Star Wars klon battle pack. Noget af det fedeste, jeg ved, og ja, jeg tror også, der er andre Star Wars fans, der har den mening. Men i hvert fald er det her simpelthen sæt nummer 75359 332nd Ahsoka Clone Trooper Battle Pack. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 108 klodser med, så kommer man simpelthen til at få 4 minifigurer med, og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 180 kroner inde på Legos hjemmeside, når det simpelthen kommer ud den 1. august. Så vi starter selvfølgelig med at snakke om minifigurerne som det første, fordi ja, nu når det her er en battle pack, er minifigurerne selvfølgelig highlightet i det her sæt, ligesom de er i alle andre battle packs. Så som den første minifigur i det her sæt, har vi simpelthen Captain Vaan, en virkelig, virkelig cool minifigur at få med i det her sæt overall. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide for det første, at han simpelthen bruger den her orange visor, eller det her orange visor piece. Vi har simpelthen også set det her visor piece på Commander Cody, og ja, i det sæt får man simpelthen en pose med de her visor pieces, hvor man også får et par antenner med, så det er rimelig cool. Og ja, overall er det også virkelig, virkelig cool, at den her Captain Vaan minifigur har et andet torso print. Han har simpelthen sådan her en lille firkant på hans torso, som de andre clone trooper i det her sæt simpelthen ikke har. Men altså, ellers er den her minifigur helt ens som de andre clone trooper. Jeg vil måske ønske, at jeg havde lavet hans hjelm en lille smule om med et lidt andet print, fordi ja, i showet, eller i Star Wars og Clone Wars, ser hans hjelm simpelthen en lille smule andet ud. Så har vi selvfølgelig også tre standarde 302nd clone trooper i det her sæt. To af dem har simpelthen den her blå jetpack, som ser virkelig, virkelig cool ud. Og ja, ellers kan jeg bare virkelig godt lide de her phase 2 klonhjelme, de simpelthen har. Altså det her mold ser bare virkelig, virkelig cool ud. Det er også det mold, Lego har brugt i et par år nu til deres andre clone trooper. Så det er virkelig, virkelig cool, at de sådan bruger det samme mold, så de passer sammen alle de her clone troopers. Og ja, så kan jeg selvfølgelig også virkelig godt lide deres print, som selvfølgelig skal forestille Ahsoka ansigt. Og ja, som de fleste nok allerede ved, er jeg en kæmpe, kæmpe stor fan af Ahsoka Tano. Hun er selvfølgelig min yndlingskarakter, så det er virkelig, virkelig fedt at få en battlepack med de her 302nd klontuber, som selvfølgelig ligner hende. Ser deres prints selvfølgelig også virkelig, virkelig fedt ud på brystet og på benene. Det er simpelthen de samme prints, vi også så i den her 501st battlepack, vi fik for nogle år siden, men det har jeg det helt fint med, fordi ja, de ser bare virkelig, virkelig fedt ud. Vi må selvfølgelig heller ikke glemme at snakke om buildet, fordi ja, det her build, det er faktisk virkelig, virkelig cool i forhold til det her. Det er et battlepack build. Så det her battlepack build består simpelthen i det her sæt af en swarm speeder, eller en 501st swarm speeder. Så det synes jeg er virkelig, virkelig cool. Vi har for det første simpelthen to stud shooters ude i fronten. Og ja, så kan jeg også virkelig godt lide de her trekantede pieces, de bruger i fronten. Og ja, generelt er formen bare virkelig cool på den her 501st swarm speeder. Der er selvfølgelig plads til to minifigurer, og så er der simpelthen også to clips på siden, hvor man simpelthen kan sætte deres guns. Så får man simpelthen også en lille kanon med i det her sæt som et build. Og ja, overall synes jeg, den er rimelig fed. Den består simpelthen bare et par klodser, og så simpelthen en stud shooter. Og ja, så kan ens minifigur selvfølgelig bare bruge den. Så det næste sæt, vi simpelthen kigger på, guys, er simpelthen endnu et sæt, der passer til Star Wars The Clone Wars. Det her, det er simpelthen sæt nummer 75360, Yoda's Jedi Starfighter. I det her sæt får man simpelthen 253 klodser med. Så får man simpelthen to minifigurer med. Og så går det her sæt simpelthen til at koste 320 kroner, når det simpelthen kommer ud på Legos hjemmeside den 1. august. Så overall synes jeg faktisk, at det her sæt er virkelig, virkelig cool. Jeg synes, det er virkelig, virkelig fedt at få endnu et sæt med Yoda Starfighter. Og grunden til, at jeg siger endnu et, er simpelthen, fordi i 2017 fik vi faktisk også et sæt, hvor man fik den her Yoda Starfighter med. Så ja, det her sæt er simpelthen en remake. Og ja, der er faktisk ikke særlig meget forskel imellem de her to sæts. Men jeg synes stadig, det er fedt, at de har lavet en remake af den her Yoda Starfighter. Så de folk, der ikke købte de i 2016, har en chance for at få det nu i dag. Så det kan jeg virkelig
virkelig, virkelig godt lide. Og ja, overall ser det her build virkelig, virkelig cool ud. Vi har selvfølgelig vingerne, som man kan klappe ind og ud. Når man simpelthen klapper dem ind, så er den selvfølgelig i landing position. Og så kan man selvfølgelig, ja, som jeg lige sagde, klappe dem ud. Og så er den simpelthen i fighting eller flying position. Og ja, overall synes også, cockpittet ser virkelig, virkelig cool ud. Der er det her virkelig, virkelig cool print på selve ruden. Og ja, man kan selvfølgelig have Yoda inde i Starfighter. Og ja, så er der selvfølgelig også plads til R2-D2 omme bag ved Yoda. Og ja, der er faktisk også en klip om bag på Starfighteren. Jeg ved ikke lige, om jeg har et billede af det, men hvor man også simpelthen kan sætte Yodas lysvær. Så det er også rimelig fedt. Og ja, så synes jeg egentlig også bare, at colorschemet er virkelig, virkelig cool på den her Yoda Starfighter. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide den her mørkegrønne farve. Minifigurerne i det her sæt består selvfølgelig som det første simpelthen af Yoda, fordi ja, man kan selvfølgelig ikke have en Yoda Starfighter uden at have en Yoda minifigur. Og ja, den her Yoda minifigur synes jeg ser virkelig, virkelig cool ud. Han bruger det her helt standardet moldet hoved, som Yoda har brugt i virkelig, virkelig mange år nu, men det er også et virkelig, virkelig godt mold, så jeg forstår godt, hvorfor Lego bliver ved med at bruge det. Og ja, overall er hans print på hans bryst også rimelig detaljeret og rimelig fedt. Og ja, så får man selvfølgelig også R2-D2 med i det her sæt. Og ja, det er bare den helt klassiske R2-D2, som vi har set i virkelig, virkelig mange år, men altså den ser også bare virkelig, virkelig fed ud. Til gengæld vil jeg ønske, der havde været en tredje minifigur i det her sæt. Fordi ja, i det episode af Star Wars The Clone Wars, hvor vi ser Yoda Starfighter, der møder Yoda simpelthen sådan her en Sifon, eller Darth Bane Sifon. Og ja, det kunne have været virkelig, virkelig fedt at have fået sådan her en Darth Bane minifigur med, eller sådan her en Sifon Darth Bane minifigur med i det her sæt. Det kunne i hvert fald have været virkelig, virkelig fedt, hvis han var med i det her sæt, men jeg synes ikke, det ødelægger sættet, bare fordi han ikke er med. Så det næste sæt, vi simpelthen kigger på, guys, er simpelthen årets Lego Star Wars julekalender. Og ja, det her, det er simpelthen sæt nummer 75366, Lego Star Wars Advent Calendar. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 320 klodser med, og det her sæt kommer faktisk også til at koste 320 kroner, når det simpelthen kommer ud den 1. september inde på Legos hjemmeside. Så jeg synes faktisk, at man får nogle rimelig fede bævels med i den her 2023 Lego Star Wars julekalender. Og ja, man får selvfølgelig også nogle virkelig, virkelig fede minifigurer med i den her kalender. Vi har for det første nogle minifigurer bævels, der passer til Return of the Jedi. Så har vi også nogle minifigurer, nogle bævels, der passer til The Mandalorian og Star Wars The Clone Wars. Og så simpelthen også til The Bad Batch. Så ja, vi har en masse forskellige ting, der passer til forskellige film og forskellige serier fra Star Wars. Jeg tænker simpelthen bare, at jeg starter op i toppen, og ja, så kommer jeg bare simpelthen til at snakke lige hurtigt om alle de små bævels og minifigurerne. Så for det første har vi simpelthen sådan en AAT, som ser virkelig, virkelig cool ud. Jeg synes, at det er et virkelig, virkelig cool lille mini-build. Så har vi simpelthen også en AT-ST, som også ser virkelig cool ud. Vi har også en Turbo Tank, simpelthen også sådan en Hellfire Droid, som også ser virkelig cool ud. Vi har simpelthen også sådan en lille Skift, som en af de her Battle Droids selvfølgelig kan sidde på. Og ja, man får selvfølgelig også en Battle Droid med i den her julekalender, som også er rimelig fedt. Så har vi simpelthen også sådan en lille Command Station til en Clone Trooper. Og ja, ligesom Battle Droiden, får man simpelthen også en Clone Trooper med. Og ja, det her, det er simpelthen en af Obi-Wan's 2 Troll klontrooper, som man simpelthen får med i det her sæt. Så det synes jeg er virkelig, virkelig cool. Så har vi simpelthen også en Star Destroyer, Mandalorian's Custom N1 Starfighter. Vi har også den her lille glider til en Ewok. Og ja, så får man selvfølgelig også en Ewok med i det her sæt. Og ja, det her, det er faktisk en jule-Ewok, så ja, Ewoken er simpelthen helt hvid. Og ja, så er dens hætte simpelthen i sådan her en lysegrøn julefarve. Og ja, så er der også sådan en lille nissehue eller sådan noget. Så det synes jeg er rimelig cool. Så får man simpelthen også The Justifier med. Man får simpelthen også en jule Pit Droid, Endor Bunkeren, Endor Stjoldgenerator Antennen. Så får man simpelthen også en Imperial Shuttle med. Så får man også en Endor Speederbike med, eller sådan en Imperial Endor Speederbike med. Og så får man simpelthen også Prinsesse Leia med i hendes Endor tøj. Så det synes jeg er virkelig, virkelig cool. Hun har også en cookie som accessory, som jeg også rimelig godt kan lide. Så får man simpelthen også en stol med til kejseren. Og ja, man får selvfølgelig også kejseren ham selv med i det her sæt, som også er en virkelig, virkelig cool minifigur. Jeg kan virkelig godt lide hans hætte, og jeg kan også virkelig godt lide den her julesweater, han simpelthen har på med dødstjernen. Det er bare virkelig, virkelig sjovt. Og så får man simpelthen også en rensdyr jule gong droid med. Og ja, overall kan jeg bare virkelig, virkelig godt lide den her gong droid med gevirerne og det hele. Og ja, så får man simpelthen også sådan her en lille slæde med som et bælt. Og så får man simpelthen også Omega med, som er en virkelig, virkelig cool minifigur.
Power Overall at få i den her julekalender. Fordi førhen kunne man simpelthen kun få hende i The Justifier, som er et temmelig stort sæt, som også koster temmelig meget. Så derfor er det virkelig, virkelig fedt, at hun er med i den her julekalender, så man nemt og billigt kan få fat i den her minifigur. Så det næste sæt, vi simpelthen tjekker ud, guys, er faktisk en af de temmelig store sæts. Det her, det er simpelthen sæt om 75365 Yavin 4 Rebel Base. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 1066 klodser med, og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 1350 kroner inde på Legos hjemmeside, når det simpelthen kommer ud den 1. august. Så overall synes jeg, det er virkelig, virkelig fedt, at vi endelig har sådan her en Yavin 4 Rebel Base i Lego. Fordi ja, vi ser faktisk den her Rebel Base rimelig meget i episode 4, og også i Rogue One, og faktisk også i Star Wars Rebels. Så derfor synes jeg bare, det er virkelig, virkelig cool, at Lego endelig har lavet et sæt med Yavin 4. Ja, jeg er faktisk imponeret over, hvor lang tid det tog, før de lavede det her sæt, men nu er det her endelig. Og ja, overall kan jeg rimelig godt lide det. Jeg synes måske, det er en lille smule for simpel til min smag, men ellers kan jeg rimelig godt lide det. Vi har selvfølgelig selve basen inde i det her virkelig, virkelig fede tempel, som vi også ser i Star Wars filmene, og ja, overall synes jeg, formen ser virkelig, virkelig cool ud på det her tempel, og ja, jeg kan også virkelig godt lide, at der er en masse planter, der gror rundt omkring på templet, og ja, color scheme er også virkelig fedt i den her dark tan farve. Vi har også et par af de her mursten pieces, eller nogle af de her bricks, som sådan ligner mursten, så det kan jeg virkelig, virkelig godt lide, og ja, der er faktisk også plads til, at man kan flyve et fly ind i selve Yavin 4 basen. Vi har simpelthen også nogle stud shooters lige over der, hvor man kan flyve et fly ind, og ja, dem kan man selvfølgelig bruge som forsvarer. Og så har vi simpelthen også det her træ, hvor der simpelthen også er det her lille vagtårn, der kommer op. Og ja, det kan man simpelthen køre op og ned, så det er rimelig cool. Og ja, jeg synes faktisk ikke, at det her træ ser så fedt ud. Det ser virkelig, virkelig simpelt ud. Det ligner lidt sådan et træ, vi kunne få i et 4 plus sæt, så det er en lille smule ærgerligt. Men jeg synes virkelig, at det her vagtårn, der kan køre op og ned til gengæld, ser virkelig fedt ud. Så hvis vi simpelthen kigger indvendigt, ser det også virkelig, virkelig cool ud. Vi har for det første det her mødelokale, hvor de simpelthen planlægger, hvordan de skal smadre dødstjernen, som vi ser i episode 4 og New Hope, så det synes jeg er virkelig, virkelig cool. Så har vi simpelthen også i midten et par computerskærme på de her gennemsigtige blå pieces, som ser virkelig, virkelig fedt ud. Og ja, vi har også en lille computer, hvor man sådan kan lege af en minifigur og styre stud-shootersne indvendigt. Så har vi simpelthen også i den højre side sådan her en computerting af en art. Jeg kan ikke helt huske, hvad den her ting skal forestille 100%. Jeg kan bare huske, at den er med i episode 4 og New Hope, men igen kan jeg ikke lige huske, hvad det skal forestille. Men overall synes jeg, den ser virkelig cool ud. Og ja, så har vi simpelthen også helt øverst oppe som den sidste ting inde i Yavin 4-basen. Det her sted, hvor oprørende fejrer, at de har smadret dødstjernen. Og det her sted, hvor Luke og Han Solo simpelthen får deres medaljer. Og ja, man kan selvfølgelig bare have en masse minifigurer heroppe, så det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Får man faktisk også et andet build med det her sæt, som simpelthen ikke er Yavin 4-basen. Og det er simpelthen sådan her en mini-Y-ring, og det synes jeg er virkelig, virkelig cool. Og ja, igen, som jeg også sagde før, kan man simpelthen flyve den her Y-ring ind i Yavin 4-basen og lande den. Så det synes jeg bare er virkelig, virkelig cool. Og ja, overall ser den virkelig, virkelig cool ud. Jeg elsker virkelig, hvordan Y-ringer ser ud generelt i Star Wars-universet. Så ja, jeg kan virkelig godt lide den her mini-Y-ring med color-schemet og det hele og med formen. Og ja, der er simpelthen både plads til en pilot, og så er der simpelthen også plads til en astromech-droide. Vi skal selvfølgelig også snakke om vores 12 minifigurer, man simpelthen får med i det her sæt. Så for det første har vi simpelthen Luke Skywalker med hans gule jakke på. Og ja, vi ser simpelthen det her outfit helt til sidst i A New Hope. Og han har simpelthen også den her virkelig, virkelig cool medalje, eller det her virkelig, virkelig cool medaljepiece. Jeg virkelig godt kan lide, så ja, overall en virkelig fed minifigur. Så har vi simpelthen også bare den helt klassiske A New Hope Han Solo. Igen også med den her medalje, og ja, han har også det her virkelig fede hairpiece. Så får man selvfølgelig også prinsesse Leia med i det her sæt. Og ja, hun har simpelthen også det her outfit på, vi også ser helt til sidst i A New Hope. Og ja, jeg kan virkelig godt lide hendes prince, og ja, jeg kan også virkelig godt lide det her hairpiece, hun simpelthen bruger. Og så får man simpelthen også generelt Dodana med. Og ja, overall kan jeg også virkelig, virkelig godt lide den her minifigur. Han har nogle virkelig, virkelig detaljerede prints. Og ja, så bruger han også det her virkelig, virkelig fede hairpiece. Og ja, så har han simpelthen også den her pin, som han simpelthen bruger, når han simpelthen skal forklare, hvordan de skal smadre dødstjernen. Så har vi simpelthen også C-3PO i det her sæt, som er en sindssygt detaljeret minifigur med armprinting og det hele. Så har vi simpelthen også Chewbacca, som bare er den helt klassiske Chewbacca. Men ja, det er også en virkelig, virkelig fed minifigur. Jeg elsker virkelig altid det her Wookiee mold, og hans prince på det her mold ser virkelig, virkelig fed ud. Og ja, det ligner virkelig godt Chewbacca.
Vi har selvfølgelig også to piloter i det her sæt, så for det første har vi simpelthen Gold Glitter, som ser virkelig, virkelig cool ud i min mening. Jeg kan virkelig godt lide hans hjelm med det her print, og ja, hans prints ser også virkelig, virkelig fed ud. Og så har vi simpelthen også Red Glitter, som har den her virkelig, virkelig fede hjelm i den her virkelig, virkelig fede gule farve. Og så simpelthen som de sidste minifigurer i det her sæt har vi for det første R2-D2, som bare er den helt standarde R2-D2. Så har vi simpelthen også R2-BHD. Og ja, overall kan jeg bare virkelig, virkelig godt lide den her Astromech droid i den her grå og sådan sølvfarve. Det ser virkelig, virkelig cool ud. Så har vi simpelthen også en Rebel Fleet Trooper. Og ja, overall kan jeg virkelig, virkelig godt lide den her minifigur. For det første kan jeg virkelig godt lide hans print på hans bryst. Og ja, så kan jeg også virkelig, virkelig godt lide den her hjelm og det her sølvspyd, han simpelthen har som ikke accessory. Og så får man simpelthen også sådan her en Rebel Fleet mekaniker af en art med, og jeg kan virkelig godt lide den her tan farve, hendes tøj simpelthen er i. Og ja, jeg glemte faktisk også lige at snakke om et andet lille build, man også får med i det her sæt. Så man får simpelthen også den her troop carrier med i det her sæt, eller den her lille speedervogn, hvor der simpelthen kan sidde nogle minifigurer, så det er virkelig, virkelig cool. Og ja, den her vogn er i den her virkelig, virkelig cool grønne farve, og ja, så er der selvfølgelig også plads til, at en minifigur kan stå og styre den her vogn. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber virkelig, som altid, at I synes, den her video var sjov og fed at se. Jeg synes, som altid, den var virkelig, virkelig sjov og virkelig, virkelig fed at lave. Hvis I synes, den her video var sjov og fed at se, så må I meget, meget, meget gerne overveje at smadre den like-knap og subscribe til kanalen, fordi ja, jeg har brugt virkelig, virkelig lang tid på den her video, så jeg vil blive mega taknemmelig, hvis I gad at gøre de to ting. Og ja, så vil jeg lige sige undskyld for, at den her video var en lille smule forsinket. Altså, det var meningen, at den her video skulle komme ud inden selve sætsene kom ud, men altså nu kommer den simpelthen ud den 3. august, så ja, den er en lille smule forsinket, og nu er de her sæts simpelthen kommet ud, men det var fordi, jeg havde faktisk tænkt mig at uploade den her video for 3 uger siden, men da jeg skulle til at lave den originale video færdig, var den lige pludselig forsvundet. Jeg tror, jeg kom til at slette den, men jeg ved det ikke helt, så ja, derfor måtte jeg simpelthen nødt til at starte helt forfra. Så ja, det er simpelthen derfor, at den her video blev en lille smule forsinket, men det håber jeg selvfølgelig, I kan leve med, og ja, ellers vil jeg bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Bye-bye.